Okay. Ja. Den skal du ikke tænke på. Bløde knæ. Nå, der er lige præcis heller ikke nogen ben. Hun kommer fremad. Gør hun da? Det er ham 16. Ja, det gør hun bestemt. Så det jeg frygtede lidt, at hun var bedre end mig. Så det er også derfor, jeg har taget mit nederlag. Nå, der er ikke noget nederlag der. Det er kun én ting. Det filmer. Prøv at se, om du kan flytte en lille smule tilbage. Bagud. For sent, ja, så kig op igen. Der er virkelig ingen vind lige nu. Men der kommer ned. Ja. Og så kig fremad igen. Jeg synes, det er så skønt, jeg er helt ondt i kinderne af at smile. Så der kan man faktisk ikke sejle. Kan man ikke? Det er alt for langt op i det. Har du hørt, at Emil, kan du huske Emil? Ja, det kan jeg godt. Ham, der var lidt hisse. Ja. Han har fået motorcykel. Ja, han har købt sig sådan en sort et eller andet. Den er fed. Det kan jeg godt forstå. Ej, den er helt vild. Så sådan en har han fået sig. Nu ligger han og fræser rundt på den oppe i farven. Ja. Nej, ikke rigtigt. Ja, så. Man hører ikke meget fra ham. Når han lægger noget ud, ikke? Ja, det er det. Ej, det synes jeg bare var lidt bedre. Det havde jeg ikke troet om ham. Ja, jeg vil heller ikke. Men jeg vil sige, at jeg har lige i går morges besluttet, at jeg sælger min motorcykel. Nå? Ja, jeg får ikke kørt den. Nej. Og jeg gider ikke køre, når det er regnvejr og dårligt vejr. Ej, hvad skal man også med en motorcykel, når man har en Mazda 3? Det er jo rigtigt. Det var en 3'er, ikke? Jo. Men altså, det var meget sjovt, men altså, de sidste 2 sommer har det ikke været muligt at køre over. Er det sådan en kæmpe en, eller? Nej, det er vildt. Det er ikke at sige. Nå, skal man købe? 260 kubik, 1 cylinder. Men vi skal lige have et kørekort først, jo. Men det kræver man vist ikke. Så vender vi. Hvad årgang er det? Det er... Men jeg får ikke kørt det. Nej. Så tænker jeg, det kan være nogle andre den. Jeg tror, den skal koste 3.000. Nå, jamen hvis den egner sig til mig, så kan jeg sgu da godt bruge den. Ja. Fordi jeg får nok ikke lige købt en bil her de næste Nej, par... det skal du heller ikke. Det er altid dyrt. Ja, det er det. Og når jeg ikke kan få min Porsche, så gider jeg ikke. Nej. Ligesom Christian. Skal jeg Porsche 911, eller så gider vi ikke. Så har vi en god job. Intet mindre. Nej. Fremad med sejlet. Godt fremad. Vi er lige ved at sejle op i vinden nemlig. Ja, det er godt. Sådan, så kig frem. Nu skal sejle lige ud. Kig fremad og se på landet derude. Du skal sejle mod. Jeg skal huske at filme.
Der kom du lidt for langt fremad med det. Men godt, det kom